Jeg oplevede nogle situationer, hvor at folk ligesom nærmest blev chokeret eller overrasket over et eller andet, jeg sagde, jeg godt kunne lide. Altså, jeg synes da i den grad, at man har lov til at have den her tvetydighed i sig. Jeg endte med faktisk at gå tilbage til den latinske betegnelse, og der betyder identitet den samme, men ikke som, at man er den samme hele tiden, men at du føler dig som den samme, uanset hvad du foretager dig. Jeg er gået lidt tilbage til nogle lidt børneagtige motiver. Jeg sat og kiggede mine egne gamle børnetegninger igennem. Fordi på den måde får man en meget mere sådan, ukontrolleret og intuitiv og fri hånd, der har tegnet noget. Det starter altid med en tanke et eller andet sted, og den vil jeg gerne få så langt som muligt.